Yes, vi står her med Ludvig fra Maglegårdsskolen, vinder af kredsfinalen. Og Ludvig, I vinder 6-2 i dag over Skovgårdsskolen, og du scorer 2 mål. Prøv lige at sætte på om din egen præstation i dag. Jeg synes, jeg spiller godt. Jeg har kombineret godt med min marker Simon, som også var angriber i dag. Og jeg synes, jeg forsvaret virkelig også spiller godt og får givet os nogle gode bolde. Så jeg får noget godt arbejde med mig, men jeg synes også selv, jeg præsterer godt og kommer til mine chancer, som også leder til 2 mål. Og I fører faktisk 4-0 efter et kvarter. Ja. Hvad tænker du der? Altså 4-0 i en kreds, ja, efter 15 minutter? Da vi scorede, da jeg lavede aflevering til Simon på 1-0 målet, hvor der er strafspark, der kan jeg godt mærke, at nu skal vi op i kraften, fordi forsvaret, de var ikke helt klar på start, kunne jeg mærke, så vi skulle bare helt op og smadre igennem, og så lykkedes det så, at vi fik 4 mål. Og nu nævner du selv Simon der. Prøv lige at sætte på over på hans præstation. Altså, hvad er det, han er god til? Simon er rigtig god, for han er stor, og han er hurtig og teknisk. Så han er god til at få bolden og afdrible sin mand, men han kan alligevel også få den dybt. Og så er han en virkelig god afslutter, synes jeg. Så han er virkelig fed at spille sammen. Ja, nu bliver vi ikke udfordret så meget, selvom Skovgårdsskolen scorer 2 mål. Men hvad er jeres styrker nede i forsvaret? Det er Victor og Vo har altid spillet sammen, så de kender hinanden. Og de er virkelig gode i fødderne og kan slå gode bolde. Så de er også bare, de er sikre, de laver ikke nogen dumme ting eller noget. Og så havde vi næsten et helt fyldt stadion herude. I havde hele skolen med ud og kigge. Fed opbakning, synes jeg. Hvad synes du selv om altså hele skolens opbakning? Jeg synes, det er virkelig fedt. Det er nok en af de største fodboldoplevelser, jeg har haft. Jeg synes, altså, det gør det bare lidt mere, det gør det lidt vildere, at der er så mange noget at se, at man får lyst til at præstere endnu bedre. Så. Og også det her med, at man møder de små på gangen nu her, når I har vundet osv. Og lige giver dem en high five osv. Man er nu kendt på skolen. Ja. Hvad tænker du om det? Den der status, man får, er selvfølgelig virkelig fed, når man kommer på skolen, og alle siger, godt spillet, godt mål, du lavede i går og sådan noget. Man føler sig lidt sådan, nu skal jeg fandme ud og spille godt næste gang også. Ja. Det er virkelig fedt. Ja. Og I blandt de sidste 8 nu her i Ekstrabladets skoleturnering, og du går kun i 8. Du kan faktisk også være med næste år, så hvor langt kan I komme med det her hold her? Altså 8 hold tilbage. Hvad tænker du? Hvis vi koncentrerer og spiller optimalt, så kan vi godt udfordre det andre hold. Og jeg tror godt, vi kan godt komme længere. Det kan vi godt. Så skal vi også spille godt. Og nu er der 4 måneder, hvor der er vinterpause på grund af vejret selvfølgelig. Ja. Hvad skal I gøre nu her i forhold til træning og så videre? Mange af os, der spiller sammen, vi kender hinanden, når vi træner sammen, så gennem der kan vi jo få sådan et sted at have det der connection. Så jeg tror bare, det er det, der er måden, for jeg tror ikke rigtig, vi kan nå at træne i skoletid. Nej, okay. Jeg siger tusind tak og tillykke med sejren, og held og lykke videre i turneringen.